Goddag og velkommen til Vikas Golf La Cala Hills. Vi skal ind og se en treværelses lejlighed med 2 badeværelser, som har et fantastisk community area, som jeg vil præsentere senere. Her kommer vi ind i entréen, hvor man har til venstre indgang til køkken. Og lige frem har man vaskerum med vaskesøjle og airconditionmaskine, så man har ikke noget, der sidder og larmer på terrassen. Yderligere har køkkenet 2 sektioner med skabe og skuffer. Vi går tilbage til indgang til hall, og hvis man går lige frem, kommer man ind i en dejlig, stor, rektangulær stue med meget dejligt møbleret, meget fint møbleret med kun op til 2 år gamle møbler. Det er som nyt. Fra stuen er der direkte adgang til en terrasse på ca. 35-40 kvadratmeter, som går over på siden af huset. Min betyder, at man har udgang for alle 3 døre ud til terrasse. Vi går ud på terrassen. Vi er her om formiddagen. Jeg vil så sige, at lige om lidt så kommer solen over, og så har man sol hele dagen og hele aftenen på terrassen. Fra terrassen har man udkig til den ene af swimmingpoolsen i komplekset. Der er 3. Så mulighed for at holde øje med børn, familie og venner, mens de er i poolen. Vi går tilbage ind i lejligheden. Mens jeg går rundt her, kan jeg lige sige, at komplekset er meget, meget velholdt. Der er tilhørende, som nævnt før, 3 swimmingpools, hvor en er heatet. Yderligere har man en paddeltennisbane, som tilhører også. Fra stuen, hvis man går lige frem, kommer man ind i master bedroom, hvor man har walk-in closet, og til højre har man selve soveværelset. Så en helt separat sektion for forældrene. Der er aircon i alle rum, og igen meget, meget flot møbleret. Hele lejligheden er udført med gulve i marmor, og yderligere på badeværelserne er der også marmor på nær i brugskabinen, hvor man har valgt at lægge fliser. Jeg kommer ind til master badeværelset, som er blevet renoveret med dejlig stor brusekabine. Og igen, så vi kan se marmor på alle vægge og gulve. Fra masterafdelingen går vi nu tilbage til stuen, hvor vi så har til den modsatte side her gæsteafdelingen med 2 soveværelser og et badeværelse. Her er nummer 2 værelse, vældig flot møbleret og flot finish på alting, stuklofter og med vinduesparti. Indbygget garderober. Det er der i hele lejligheden. Jeg går ud igen i mellemgangen til gæsteafdelingen, hvor man så har et badeværelse ind her til de 2 gæsteværelser. Jeg prøver at filme ind sådan her, vil vi altså lige filme et badeværelse. Og igen renoveret badeværelse med marmor, fliser og flot stor brusekabine med glasvæg. Herefter går vi ind i nummer 3 værelse, som er et gæsteværelse. Her har man så i det her tilfælde ikke gjort så meget ud af 3. værelse endnu, men flot standard. Kunne måske opdates lidt med noget møbel. Men igen indbygget garderober, stuklofter, aircondition. Og herfra kommer vi så tilbage til stuen. Det var min præsentation af denne lejlighed.
kontakt os for yderligere information. Vi har flere lejligheder i det kompleks, men ingen tvivl om den her. Den er top standard, og kontakt os for nærmere information. Tak.